Programmet bliver præsenteret i samarbejde med Trige Fjordlæser. Mange godt im himmel. Mange ord er skrevet og udvekslet op til denne finale, men nu er det altså her, det gælder. I det gyldenbrune hjørne har vi John Paul Scatman John Larkin på 79,4 kilo. Og overfor ham i det koksviolette hjørne har vi pluderhønen Hank Gobble Trouble Dufresne på 11,2 kilo. I den grad to værdige finalister, der står over for hinanden her. Og her gør vi klar til... Og der lyder gongongen. Hank Dufresne. Scatman John vil med en lille hjemmebanefordel her i Ekvatorial Guinea, men vi har set Hank Dufresne være utrolig giftig på kontra i udbane dyster. Scatman John, lige lysken på Hank Dufresne med en gobble trouble pluder uanfægtet videre. Køligt. Monitorerende. Og Scatman John bryder pluderen, og Hank Dufresne ser rystet ud i situationen her. Skrapper til dommeren, om I kan få var på den der, men det ser ud til dig. Dommeren afviser ingen var i denne situation. En kontroversiel beslutning fra den østnorske dommer. Og muligheden. Scatman John sender pluderhønen i knæ med topskat i absolut verdensklasse. Lægterne koger over her i Malabo Idræts- og Gymnastikhal. Uha. Hank Dufresne ser desorienteret ud. Hans fjerpragt reduceret til veritable pjalter. Fra fjerpragt til nedlagt. Pluderhønen blev plukket. Og her vælger dommeren at hæve Scatmans arm i vejret. Det er forbi for Gobble Trouble Dufresne. Det er en fuldstændig overvældende sejr til Scatman John. Og her bliver mikrofonen sænket ned fra loftet. Lad os høre, om han har et par ord at sige til os alle sammen. I'm a Scatman. Og med denne tårpasser fra Scatman Champ takker vi af hernede fra Ekvatorial Guinea og ønsker alle jer derhjemme et hjerteligt godnat. Programmet blev præsenteret i samarbejde med Trige Fjordlæser.